Skal vi kort se på, hvordan vi kan bruge GeoGebra som en smart lommeregner, når vi skal arbejde med binomialfordelingen. Det kunne være, at vi har stødt på en opgave, der læser, at x er en binomialfordelt stokastisk variabel med antalsparameter 24 og sandsynlighedsparameter 0,25. Og det kan altså også skrives på den her måde, hvor man siger, at x, der er en stokastisk variabel, den er b for binomialfordelt, og så skriver man antalsparameteren 24, og så sandsynlighedsparameteren 0,25. Det vil altså udtrykke et eller andet forsøg, der er blevet gentaget nogle gange. Det kunne være noget, hvor man gentager sandsynligheden for succes på 0,25, så måske er der 4 kugler i en pose, hvor den ene det er succeskuglen, det er den røde kugle, og de 3 andre de er blå. Og så er det altså succes at trække den røde kugle. Og det her med at trække en kugle, og man lægger den selvfølgelig tilbage i posen hver gang, inden man trækker den, det gentager man 24 gange. Det vil sige, når vi hernede får opgaven bestemt, P er x lige med 4, så står der bestemt sandsynligheden, P det er jo probability, bestemt sandsynligheden for, at den stokastiske variabel er præcis lige med 4. Altså der er præcis 4 gange ud af alle 24 trækninger, hvor vi fik en rød kugle. Det er det, vi gerne vil finde. Det kan man gøre på 2 måder, i hvert fald i GeoGebra. Den ene er, at man kan gå over i inputvinduet, og så kan man simpelthen bede om at få en binomialfordelingsfunktion. Det er sandsynlighedsfunktionen, man kan få fat i herovre. Og der er lidt forskellige varianter, men uanset hvad, så kan I skrive til det. Men I kan tage udgangspunkt den hjælp, I får hernede, hvor vi skal skrive antal udtagende. Det er antalsparameteren. Sandsynlighed for succes, det er sandsynlighedsparameteren. Så skal vi vælge akkumuleret true og false, og så mangler der egentlig lige et argument her. Det er fordi den her antal succeser, det skal vi også have. Det er jo de 4, vi snakker om i det her tilfælde. Så jeg kan vælge den her og sige, antal udtagende, jamen der er trukket 24 gange. Så går jeg videre til sandsynlighedsparameteren, den er 0,25. Og vi vil gerne bestemme det for, at der var netop 4 succeser. Og når det så kommer til det her med akkumuleret, det er noget med at lægge sammen, så skal vi faktisk trykke false. Det skal jeg nok forklare lige om lidt, hvorfor. False, det er altså falskt. Og så får vi et svar her. 0,13. Det vil altså sige, at sandsynligheden for præcis 4 succeser ud af de 24 er 13%. Hvis vi tog præcis den samme kommando, som vi lige har kørt her, og vi så skrev true bagefter, så det er stadig 24 gentagelser med 25% sandsynlighed for succes 4 gange, men så skriver true, så får vi et lidt højere tal. 24,5% cirka. Grunden til, at vi får det, det kan vi måske nemmere se ved en anden måde at regne de samme opgaver på. Det kan være, at det er lidt lettere. Der går man over i vis og beder om at få sandsynlighedslommeregneren. Sandsynlighedslommeregneren, den starter ofte med at vise en normalfordeling, og det vil sige, at vi skal lige gå ned og vælge, at vi har en binomialfordeling med antalsparameter 24 og sandsynlighedsparameter 0,25. Og her kan vi vælge at sige, at sandsynligheden den skal være, at x skal være et sted mellem 4 og 4. Det er en lidt dum måde at skrive præcis det samme som det her over på. Men det vil altså sige, præcis det udfald her, hvor vi fik 4. Nu får vi et diagram med det også. Der kan vi se, at vi får de 0,13, som vi fik heroppe også. Hvis vi så godt vil finde sandsynligheden herover, det der, hvor vi skrev true, så er det fordi, når vi skriver true herover, så er det fordi, så bruger vi ikke sandsynlighedsfunktionen, så bruger vi fordelingsfunktionen. Og fordelingsfunktionen, det er den, man får ved at trykke på for eksempel den her måde. Det vil sige sandsynligheden for at få 0 røde kugler, eller en rød kugle, eller 2 røde kugler, eller 3 røde kugler. Altså alle dem lagt sammen. Det er det akkumuleret betyder. Og den er altså knap de 24,5% cirka, som var det samme herover. Så man kan enten benytte sig af kommandoen herover, eller man kan gå ind i sandsynlighedsværktøjet. Bemærk også, at i sandsynlighedsværktøjet, der får I en søjle over alle de forskellige sandsynligheder, der bliver lagt sammen. I kan rykke på det her med musen. Og samtidig så for den specifikke fordeling her, der kan man også gå op og aflæse, at middelværdien my her, den er 6. Så altså, vi forventer nok cirka 6 røde kugler, der bliver trukket, men med en spredning på 2,12. Så det er den måde, vi kan bruge GeoGebra som værktøj, når vi arbejder med binomialfordelinger.